simpelthen kommet nye weekly challenges igen. Hvor er jeg gerne så hvor jeg han det her. Det her dumme bord. Hvad skal man? Man skal kiste i retail. Få liv med sløb. Nå, det er vandet, det er selvfølgelig kommet op igen. Eller kommet ned igen, så man kan åbenbart... Ellers er bare de her tønder selvfølgelig, de var der også før. Ja, 100 af dem. Floating Rings i Weeping Woods. Åh nej. Dem kan jeg nok ikke se. Så... Ja, det er sjovt. Nå, Stone Rapids Rest, der var vi lazy der, ja. Kills. Og der mere balls of yarn. Garnnøgler skal man finde i Caddy Corner. Okay. Jamen, det virker da overskueligt. Lige ud over den der, som jeg nok ikke kan klare. Men altså, ud over det. Undervejs. Jamen, det skal vi. Jeg skal løbe 100 dage. Det er mit mål. Ja. Så det er også mit mål. Ja, godt. Du kommer helt sikkert løbe 100 dage. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja. Men jeg kan også se sløb i det her vandet. Det er begyndt at... Altså, man kan se sløb igen nu. Det er 50 kills i alt. Easy. Så det er... Det er godt, der er på. Ja, et til mig og et til Saki og 48 til Isco. Var det ikke sådan? Det kan jeg sgu fordele. Ja. Hvor vi skal spille mange spil. Jeg tænker, vi gør det på to. Ja. Jeg kan ikke, hvor den sidste er. Han tager min kiste, den bitch. Der skyder mig, hvorfor? Nej, det er travligt. Skyder på, dreng. Jeg er lige i gang med at kiste. Han er også... Jeg kommer over. Jeg finisher hans mate. Det er nok meget færre nok, faktisk. Shaker han? Han shaker nu. Han skyder mig op. Okay. Det var faktisk meget fint, han lige valgte at shake der, Isco. Han må lige leve ham der. Ah. Isco, for... Jeg står bare her, og kommer der. Ej, det er tarvligt. For Saki bare alle kisterne, hvad er det for noget? Jeg er også den eneste, der... Okay, det er jeg ikke. Isco er da ikke lavet 100. Ej, det var nok. Jeg har ikke lavet 100. Det gjorde det. Jeg mangler i. Nej. Han er virkelig irriterende ham her. Fanden er den. Han har 5 HP. Jeg rammer 125 og så 70, så han har 5 HP. Han er lige... Oh my god. Der var Søj. Søj havde været med alle sammen, den jeg kiggede. Nej, det er da helt lige her. Jeg har ikke været i det der. Jeg har ikke været nede i... Der. Så jeg regner med, at der var en, der havde været der. Det er... Nej. Der blev du lige debatet, Isco. Angler 1. Oh my god. Isco, jeg har chokes places. Jeg mangler 6. Det er... Så skal vi lige lægge dem sammen, så. Så har vi altså det, vi skal bruge. Våben, Isco, det kan vente. Det er ikke så vigtigt. Okay. Det er i orden. Mm. Bare du har en pistol, det kan også godt skyde. Lootjakke af vores game. What? Er det en lootjakke, eller er det bare en spiller? Ja, det er faktisk godt. Han simpelthen fik et kill på præcis samme tidspunkt. Det kan være et godt squad. Okay. Der kan jeg ikke bygge. Det er vel det. Der har en type her på mig. Ej, der er stadig kommet i hånden. Er det? Åh, oh, 108 ramt. Ja, han havde kæret, ja. Ah, han har fået meget liv. Ej, jeg tror, der var to hold. Nej, han er skud. Ja, han er nok ham der, der havde 1 HP, han nok. Oh my god, jeg ramte ikke. Nu skal I ikke dø, hvad? Samme dag, han var lyder, han var cracked 91. Okay. De har sat launch der. Satan, så er de der sgu nok ikke mere. Nej, men så kan vi finde noget garn. Hvor er det indkøn? Ja, det er jo så ingen idé om. Der er der garn her. Search. Der er ikke garn op på tank. Der er der. Der er ikke noget garn. Lige ved sådan noget, den der. Så mangler vi... Ja, nu er der to minis, så er det der. Det kan jeg godt. Godt. Search. Har vi fundet den sidste? Nej. Der er ikke noget garn. Jo, der er garn der. Der er garn her. Der er garn her. I et. Bål har et eller andet sted her. Oh. Det her er mig. Det er brugt. Nå. Ja, du skal bruge noget træ så. Altså, jeg har... To chok splashes. Skal det være nede i vandet, men bare... Nej, bare her omkring det område her. Hvad er launchpad her? Ej, det er perfekt. Oh, Klaus, det så jeg ikke. Og du har så skal rigtig mange af dem der. Lækker bandager. Yes. Jo, altså... Man skal tro, du har planlagt det hele her. Selvom vi fik ikke lige nok sten, men vi fik en del. Mit plume virker så ikke, så det kan være lidt meget. Det var deres fint opportunity.
Han skal bare ind. Ram for lidt skjold ovenpå. Han er shit. Nice. Oh fuck, den er her. Der skulle de også for. Oh, der gør den ikke skyde. Ej, der var det der delay, hvor den ikke havde skyde, Charlton. Jamen, hvor tager vi lige det her game, man? Mange. Fordi de er droppet. Knocked. Vi læser dem lige med. Er det AI? Jeg tror, det er AI's. Det var... Kommer I sko? Dem her var AI i så fald. Den her er ikke AI. En på I sko. Kommer. Misset. Stinker ham. Okay, jeg ramte ham med RPG'en. Hvor... Næh. Hvor er det der? Det er lige herinde af busken. Ja, der er tre, der er tre mand i busken. Den er ramt 14 skjold, du. Er den rundt derovre? 60 skjold til den anden. Ramt den ene med en RPG. Der folder flyver. Ja. Han lander oppe. Nede bag dig. Oh, han er inde i min box. What the fuck? Åh. Oh. Slap af. Masser liv. Trade-dresser lige her. Hvorfor får du lov til det der? What the fuck? Han skulle have sin mate op. De står der nede, hvis ikke... Ja, nu står de... Nu kommer han ud, gør du? Ja, han er nok. Nice. Åh, oh, han er op. What the fuck? Maniac, det var ham der. Jeg ramte ham ud før. Han døde i zonen. What the fuck er det her? Kæmpe question mark, det forstår jeg ikke lige noget af. Jeg går ned og svøm. God dreng. Åh. Lige nu den ved. Nå, lad os gå ned og farme noget sten så. Sådan der. Så er resten til dig, Isko. Oh fuck. Nok den ene, den anden han er low. En low. Han er low. Han, ah, han har 20 HP, nice. Ramte den ikke, sikkert 80. Nej, han er ikke sikkert bare af. Ham tæt på at ramme 86 fra. Ham den er cracked. Så hvor gør vi det fra, så siger du? Wait, så man, jeg tror meget, man skal være i vandet. Man skal være tilløb. Ja, ja, det er det. Så kommer man bare svømmende eller sådan en anden. Jeg er ikke bygget, så vi ikke kan hoppe, vel? Go, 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 kønne. Og så stå stille, når der er lander. Så vi ved, at vi kan måle. Åh, oh, det var ret dårligt hop. Der er det, jeg lige går tilbage i køen. Jeg kan heller ikke finde noget af det her. Nej. Nej, jeg skal også tilbage. Skal jeg også tilbage? Ja, jeg skal også tilbage, jeg skal også tilbage, jeg skal også tilbage. Man rammer også kanten. Ja, det kan godt blive bevaret lige herfra. Det er ikke så dybt her. Det er godt nok ikke særlig... Det er ikke så... Jeg tager bare det korte tilløb her. Det er overhovedet nok, men jeg lander i en bus. Oh my god, jeg er blevet bukket i sko. Okay, vel. Er der ikke også noget med, at man langsommere i stormen? Nej, det er man ikke, når man er chili. Det er kun i både. Jeg kom... Jeg ved ikke, om jeg kommer længere end køen. Jeg lander i en busk, så jeg ved ikke, at jeg får damage. Okay, det er, okay, det var dårligt. Det var rigtig dårligt. Det var ikke agent til det. Det er helt sikkert. Nej, der var lidt vej. Ligger du ikke stadig derop? Jeg kommer ikke særlig langt. Det kan være, at de skal se, hvordan han gjorde det igen. Det er måske en meget god dag, fordi det virker overhovedet ikke, som om et eller andet agent til det der. Og en eller anden. Nice. Det er derfor, du har sniperen, Isko. Han laver en Isko, ham der. En anden nok. Det er Adrian, ham der blev sniperet lige før, Isko. For helvede. Wow, joink. Oh shit. Nå, over øst står der nogen. De fighter to hold, tror jeg. Okay. Han er ramt 30 hvide. Han er ramt hvide igen. Oh. Nej, så er der en tilbage. Han er helt oppe. Ej, jeg er røget lidt den anden vej. Jeg er bokset om, jeg er ikke bokset om. Jeg pikker ikke så, jeg har pikket en gang. Han er ramt, han er cracked. Han har ramt 20 hvid. Han er hvid, du også røg. Åh nej. Bokset om. Sådan, ja da. Ah mig, ja da. Ja, altså det starter med at være totalt skuffet. Og så alligevel så ender det godt, jeg ved ikke hvordan.
Jeg vil lige vise dem lidt ned. Og der kommer en tank der også. Det er nyt. Det er så. Og fint tager vi den her. Bum. Og her. Åh, det er en der. Så er vi. Easy peasy. Yes. Så er vi bare ude igen, ikke? Jeg skal lige have et våben måske. Nå, floating rings, hvor vil de være hen? Der skyder jeg på de op i luften. Det er rigtigt, men hvor hen over, altså, er de over ved husene, eller? Tror du ikke, det er sådan over vand, så man kan tænde en båd eller noget? Det er ligesom om... Ja, vi skal have nogle andre til at bygge op. Ja. Yeah. Jeg kan godt sætte det på højt. Jamen, du skal have en start udenbar. Ja, det skulle man også have sidst. Sko. Sko gaming. Tag, floppers først, floppers først, floppers først, floppers først. Hop en. Og der er to. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Du er ikke den bedste redningsmission der, så. Jeg tror bare, du skal indlade dig på en ny game. Jeg er ikke sikker, hvor du skal igen. Jeg ved ikke, om du skal igen. Okay, og jeg har lige fået en ny style til Siona. Hvad fanden hedder hun? Fiona? Nej, hvad hedder hun? Ej, det er jeg glad for, at jeg kan have FPS counter her. For jeg har ikke lyst til at vide, hvor mange FPS jeg har. Det er ikke mange. Men bare den er stabil, så er det... Det ved jeg ikke, om den er. Jeg tænker, om vi bare lander i Weaving. Så finder vi hurtigt ud, om man kan se dem eller ej. God idé. Er de der kønne? Altså jeg kan ikke se noget endnu. Nu er det, at jeg disabled dem. Ellers skal vi bare følge de andre, der lander her. Jeg kan ikke se nogen ringe. Wait! Wait a minute! Jeg kan se en flyvende ring! Okay, så man skulle måske bare smadre dem der. Kan jeg se den? Nu kommer der helikopter. Jeg kan sgu også se den. Ja. Så man skulle gemme sig sgu i træerne. De gemmer sig i træerne, så man skal smadre alle de store træer. Kan du se den også, Aki, med alt på låge? Jeg har ikke engang alt på lov, jeg fordi har faktisk rimelig høje tekster. Nå, jeg glemmer at slumpe præget, fordi det viser lige tiden, når jeg fik til for trailer, men jeg kom ind i spillet, og jeg er utilfreds med det. Okay, fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide om Den er lige her. Den er der. Kan du godt se den? Så kan jeg godt tage det lort fra, det er skide godt. Fetal. Der kommer en helikopter med masser af mennesker på, jeg kan se en ring. Det er teksterne, dem kan du godt sætte op, hvis du synes, det er vigtigt. De er venlige, ikke også? Så venlige. Er du venlig? Nej, det er de ikke. Hallo! Hvad er det for? Altså, du kan ikke bare stå stille på den ramme der, og så bare sige, er du venlig? Jamen det... Du får ikke Team Rumble for hende. Nej, men det der den ene her, den var. Han stod, han sådan bukkede. Og så kom hans ven med en sniper. Vi spiller dem. Der var tre inden den bukker, eller en, den sidste er lige bukket. Jeg kan se minus. Ja, det... Ja. Der jeg kan se... Okay, man skal rigtig tæt på, for de sådan... Der er to her. I skulle lande i tre. Ja. Ja. Det kommer til at gøre lidt ondt, altså. Kunne være en længere til venstre her også? Altså, det er udenbart den mest avancerede challenge nogensinde. Jeg kan ikke finde, om det her det er den ene eller den. Vi finder dem alle sammen, den, hvor kønne er, det er den, der er lige på hjørnet. Ikke så fedt. Det kan være, skal man tage min rækkefølge måske? Nej, det tror jeg ikke. Nå. Så havde jeg jo ikke kunne se den før, kan man sige. Og så er det ikke engang nøgen. Nej, så det var en bug på vej ind. Det kan selvfølgelig godt være. I hvert fald, der er i hvert fald to nord for os her. Okay, har du mats, Bisco? Jeg har 80 mats. Jeg har 20. Der er en der. Ja, jeg kan også godt se. Jeg har ikke flere mats. Saki! Okay. Kan du lige komme her? Jeg kan lige bygge to. Sådan, der er det jo det. Det er det, jeg har bygget. Jeg bruger alle mine mats på at komme her. Okay. Hvordan er det helt over? Det er ikke nogen, der har en rocket, men I kan rocket ride. Ja, bare jeg det lykkes ikke, det her. Kan du komme op med nogle vand? Du så blokker på mit længde hop her. Det var sjovt. Du lader den sammen for mig. Du bygger op til mig. Sådan der. Dot. Dot. Og dot. Okay, den skal højere. Og så er der så en nede på hjørnet. Hvor er hjørnet hen? Den ene skal være lige her. Lige her, men der har vi taget en jo. Har vi ikke det? Jo, der har vi taget en, ikke? Ja. Nej, der har vi ikke taget en. Vi tog en derop. Jeg kan høre et eller andet zoom. Er det? Jeg synes også, vi tog en der.
Altså jeg kan høre et eller andet, der siger sum sum sum. Sum sum sum. Ja, der er noget, der siger, der kører noget sum sum her. Men jeg kan ikke se den. Den er op, kig nu op for helvede, der kig op. Ah. Det var, at jeg lige skulle knige også, komme op. Ja. Oh my god. Så derfor, jeg kunne høre sum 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 sum. Det giver rigtig god mening nu. Så er det. Sådan der! Nej, nej! Oh my god! Jeg har ikke engang fået det nu. Altså, det er det rigtigt. On the road again. Skal lige en tur på vejen igen. Ud og se på... Hvor skal vi hjem, Kjøtte? Jamen, vi skal jo ind i den der campingvogn der. Den matcher mit tøj. Det virker meget Reebok-agtigt, det jeg har gange. Men hvor er I smadret det deroppe? Jamen, vi skal da, du lige tager nogle mats, og så bygger du resten af vejen. Hvor er det vildt, hvad? Jeg fik et chok. Vi regner med det, Isco. Det er Isco. Vil du være den mest sikre måde at tænde bål her på? Ja, det siger jeg, eller? Jamen, det bliver vi glade for, det der. Det er ramt ikke, og det brænder mig, så... Kan jeg blive ramt? Ej, men... Hvad det? Jeg ved ikke, hvordan man så skal ramme dem, altså. Åh, ja. Meget tæt på. Oh, fuck! What the fuck? Okay, ja. Det er som om I ikke... I tager det ikke seriøst, når jeg siger, de kommer til. Jo, jo, men det er bare det, han muligvis på controller. Ej, det er løgn. Okay, what the fuck? Okay. 75, ramte med en... Hvorfor er de har ikke... Hvordan kan de se mig, når de... De har skudt mig i bakken, det har jeg sagt. Jamen, det... Der er ikke bare sådan en markering over en hoved, når man er markeret. Jeg smadrer noget her, smadrer den der. Nå, det er sådan... Ja, der er sådan en... Sphinx. Skulle jeg så smadre den der ned, eller hvad? Der er en der, og så er der en... En der, tror jeg. Og så er der en derude. Hvad fanden er det her for noget, mand? Der ligger 1, 2, 3, 4, 5, 6 postkasser op på et loft. Hvad fanden er det for noget? En mere lige ned til min væg hernede. Ja, 142. Der er et medkit herude. Der er nogen, der står skud bagfra. Så skud derfra. Nok ham der. Der er en over mig. Han vil først, okay. Og han døde i stinken. Skud Finn! Kom igen! Nice! Jeg fandt Finn. Godt lavet. Der er han der ved at ramme. Oppe! Okay. Han er irriterende. Oh my god, den skød. Ja, nej, han har et kit. Jeg tænker, vi skulle ikke lige... Det er en aggressiv sting, det der. Vi skulle ikke lige choke ham, eller choke igen, hedder det. Så jeg tænker, ham nakker jeg lige. Der er jo intet tiltro til mine penge. Nej, og 30 hovedet. Tror du ikke, at jeg kan holde en væg med 60 penge, kunne? Nej, det tror jeg faktisk ikke, du kan. Wow. Der, ej, så meget tomodighed har jeg sgu heller ikke. Hej på et... Søg gulv, nevermind. Men de løber den ene. Grappleren har en grappler. Ja, når de sætter launchpad for os. Det er skide godt. Flest stinks. Ved jeg skal ikke bruge en af jer. Det kommer til at fortryde lidt, men får ikke nogen kill. Det gør det jo. En, der sagde sig ud. Det er Tom. Kom til Tom. Han cracked. Oh. På mig. Cracked. Coming. Hvor er den? Nok. Oh my god, den er her. Jeg ved ikke. Vent dig. Det er han nok. Wait. Sack, oj, det var lige før, at du fik mig ud i stormen der. Åh, oh, Isco, nej! Hvad laver du? Jeg nokkede en, jeg ved ikke. Ja, det var mig. Isco, han blokerede mig, så røg jeg ud over skorstenen. Jeg har blokeret dig. Det gjorde du. Hej. Jeg kan kaste lige en sting ned. Nå. Okay. Jeg er blevet til at gøre det. Det er jo. Så hopper vi lige en gang mere. Whee! Åh, ja. Det var bare lige ud over kanten. Jeg ramte dig sådan, så jeg ramte jeg ikke kanten. Og så røg jeg ud over galenderet også. Ej, det var heldigt.